Hvad hedder det? Jeg ved ikke, hvad det er. Så derfor kan jeg... Nu ved du, hvorfor du har fået mig til at blive. Og der er garanteret masser af jer. Bare begynde at køre. Jamen det er det, om vi skal køre her over vejen, eller om vi skal over Ølgård. Så har man lavet så lidt støj. Så tager vi den bare vejen. Man starter med, og man slutter med, og man har 3 gulvsætter. Kan det så også være den der benzin, så er der fagmand, der sidder med søde i overflader, og tager over til, at jeg skal ikke så hurtigt, men så tøj der stadig. Ja. Pas, den ikke kan gemme dem. Ja, det er ikke sådan. Det er dig, der styrte GPS'et sidste år. Ja, halva! Det er ikke så vi er jo ved Vestkyst jo, og så skal vi ind. 2,5 timer, eller fordi ellers så når vi det ikke til klokken 1:30. Nygårdsvej 2. Det er Nissum. Nå, Nissum, ja. Nu skal vi først ikke komme her den rigtige adresse, for vi sidst der var der 2 forskellige. Nej, det var bare fordi du kunne køre 2 veje ind. Den kommer 3 kilometer på Luftbad Hovedvej. Ankomst om en time og 51 minutter. Ja. Sådan der, kan du se nu? Godt. Og vi optager stadigvæk. Fik vi den der gratis, hvor det var, eller hvad? Det tror jeg sgu ikke, da. Hvad? Det ved jeg da ikke. Han skulle bare, om vi vil prøve til det. Det er lige øger mig. Men det tror jeg, hvis det er, vi hjælper med at få sukker på. Ja. En mundtlig kan stoppe i helvede, så hun begynder at snakke. Ja. Nej, du er bare blevet tavs. Jeg har ikke sagt noget hele vejen. Nej, det ved jeg godt. Det er de der sommerfugle, du har for at lukke ud. Hvad? Hvor lang tid har du vidst, du skulle op, Janne? Omkring med Helle. Ja, men det er jo det sidste i februar, jo. Vi søgte om